Hej og velkommen til video nummer 2. I den her video vil vi lave en bestemmelse af forskrift og anvendelse. Vi kommer ind på eksponentiel regression og topunktsformlen, og vi giver et eksempel på spørgsmål, som forskriften kan anvendes til at besvare. For at bestemme forskriften skal man vide, hvad A er. Det kan man gøre ved hjælp af topunktsformlen, og det er, hvis man kender 2 punkter. Det kan ikke. Vi har her formlen for at udregne A, som står på skærmen. Og vi har 2 x-koordinater og 2 y-koordinater. Vi skal så få tal ind i vores tabel til at passe ind på skemaet, så vi får den rigtige udregning. Som I kan se lidt længere nede på udregningen, har vi nu et stykke, som hedder 2 minus 1. roden af 2200 divideret med 4142. Det vil sige, at A er lige med 0,5311. For at bestemme B, bruger vi en af disse 2 formler. Vi kan bruge begge formler, men jeg vælger at bruge den første. Nu sætter jeg tallene ind på deres pladser. Y1, som vi har brugt her i denne ligning, sætter jeg ind på dens plads. Og sætter A, som vi lige har regnet ud heroppe, ind på dens plads hernede. Og sætter x1 på dens plads. Det regner jeg så ud. Det vil sige, at B er 7815.